I den her video så vil jeg vise de 5 største fejl, jeg ser online coaches lave. Jeg vil selvfølgelig vise, hvad fejlene er, hvordan du retter op på dem, og hvad du skal gøre i stedet for. Så lad os bare komme i gang. Fejl nummer 1. De håber på at gå viralt. I virkeligheden, jamen, så skal du spørge dig selv, vil du helst have 10.000 følgere, som ikke er interesseret i din service, eller 10 følgere, som er interesseret i din service? For sandheden er jo, hvis du har 10.000 følgere, som bare følger med, fordi de synes, din video er fede, i virkeligheden, jamen, så kan de ikke rigtig bruge det til noget, men de synes måske, det ser godt ud, du er en sej person, men de kan ikke rigtig bruge det til noget. Jamen, så har du 10.000 følgere, som du heller ikke kan sælge noget til. Derfor kan kunderne heller ikke, eller følgerne, de kan heller ikke finde ud af det, og du kan heller ikke finde ud af det. Så på den måde, jamen, så er det lidt en lortet situation. Hvorimod, hvis du bare har 10 følgere, som er interesseret i din service, og som du rent faktisk kan hjælpe med din video og med din service, jamen, så har du også 10 mulige kunder, som du kan række ud til, og som du kan hjælpe, og som i begge to rent faktisk kan finde ud af. Så derfor er det super vigtigt, at du skal se dine følgere som leads. Ikke bare se dine følgere som følgere, men se dem som potentielle kunder, og gør hvad du kan for at tiltrække de rigtige følgere, altså leads. Så derfor jamen, så skal du have fokus på at skabe værdi igennem dit indhold, og så skal du nok få den rigtige opmærksomhed fra de rigtige mennesker. Nummer 2, cold outreach. Problemet med cold outreach, det er, at det ikke er autentisk. Du kender ikke den person, du rækker ud til, de kender heller ikke dig, så derfor har I ingen relation, og deres førstehåndsindtryk, det er, ham her han er irriterende, fordi han hele tiden skriver til mig. I virkeligheden, jamen, så skal du danne en relation til dine følgere. Du skal give dem en masse værdi, du skal varme dem op, og derefter, jamen, så kan du rigtig danne en relation til dem ved at snakke med dem, og finde ud af, hvad deres problemer er, og hvordan du rent faktisk kan hjælpe dem. Nummer 3, du lover for meget. Det er en kæmpe fejl, og nu skal jeg nok lige forklare, hvorfor det er det. Hvis du siger, at du lover en kunde, at de nemt taber sig 10 kilo på 6 uger, og det ikke lykkes, måske fordi at kunden forventede, at det var nemt, fordi det var det, du sagde til dem, jamen så ender du med at få en dårlig anvendelse fra en dårlig kunde, som forventede, at alt hvad de skulle gøre, jamen det var bare at lytte på, hvad du sagde, og så vil det automatisk ske. Sådan er det jo ikke nemt at tabe 10 kilo på 6 uger. Og når man får at vide, at det er nemt, jamen så er man heller ikke klar på at lægge den rigtige indsats i det, som rent faktisk er nødvendigt for, at man opnår det. Så derfor er det langt bedre og super vigtigt, at du bare er ærlig. Du skal ikke love dem resultatet. Du skal ikke sige noget som helst er nemt. Du skal sige til dem, det bliver svært, men jeg giver dig redskaberne, jeg giver dig værktøjet, og jeg giver dig støtten til at opnå det ønskede mål. For så er de også klar på, at de skal lægge en indsats i det her, for rent faktisk at nå dertil, hvor de gerne vil. Og på den måde, jamen, så får du også kunder, som er med på at lægge den her indsats. Og det er også langt sjovere at arbejde med sådan nogle mennesker, frem for folk, der bare forventer, at det sker over natten. Så det er super vigtigt, at du husker på det her hele tiden. Ha' det til at ligge i din underbevidsthed, for det er super vigtigt. Nummer 4, du tror en simpel funnel, det er nok. En simpel funnel, den danner ikke en relation, eller virker autentisk. Hvis vi nu siger, at du fører alle sammen ned igennem den samme video VSL funnel, hvor alle sammen ser den samme video, de får de samme ting at vide, jamen, så er det ikke særlig personligt, og det er så nemt for folk bare at klikke ud den her video og fortsætte med deres dag. I stedet for, jamen, så skal du bygge et ekosystem, som for dine følgere, altså dine leads, til at bygge tillid, bygge relationer og troværdighed til dig som person. For husk nu, folk de køber ikke din service, før de køber dig, og det er super vigtigt. Så i stedet for bare at lave sådan en VSL video funnel og presse alle folk derigennem, så er det langt bedre, at du gør det super personligt. Og hvordan gør man det? Jamen, du snakker med dem, du skriver med dem, finder ud af, hvad deres problemer er, og på den måde, så svarer du på alle deres spørgsmål den vej igennem. Det behøver ikke engang være dig, der gør det. Du kan have en appointment sætter til at gøre det. Du kan gøre alle mulige andre tiltag, for at det virker. Og i stedet for at lave en VSL funnel, som gør alt det her for dig på en ueffektiv måde, jamen så kan du også gøre ligesom mig, og bare lave en masse videoer på dine sociale medier, for folk til at se det, i stedet for den her VSL, for det sælger mindre, altså det virker mindre sales guru-agtigt. Du giver en masse mere værdi, det virker super meget mere autentisk, og det virker langt bedre, i forhold til at du virker som en, der bare presser salget hen imod kunden, hvor de står der og ikke ved, hvad de skal gøre. 5. Du målretter alle, men rammer ingen. Hvis vi siger, at du spreder dig over 5 målgrupper med 100%, jamen så rammer du 20% til hver målgruppe. Det betyder altså, hvis der er andre, som resonerer, hvis der er nogle af de her målgrupper, som resonerer mere med andre coaches, jamen så bliver de selvfølgelig valgt, fordi de måske giver sig 100% til den her specifikke målgruppe. Og i virkeligheden, jamen, så appellerer du ikke rigtigt til så mange, hvis du snakker til alle.
Så derfor jamen, så skal du vælge en specifik målgruppe, altså en specifik niche. Giv dig 100% til den målgruppe, og på den måde, jamen, så vil de resonere meget mere med dig og vælge dig frem for alle andre, fordi du taler direkte til deres behov, deres problemer, og du giver dem lige præcis deres specifikke og unikke løsning til deres problem. Det er sådan, det skal gøres. Jeg vil gerne sige tusind tak for, at du så med i den her video. Jeg håber virkelig, du kan bruge det her, for det ved du kan, hvis du skriver det ned bag øret, og have det her til at ligge i din underbevidsthed, for det er super, super vigtige principper, som du kan bruge, ikke bare i den her forretning, måske også i det næste, men også generelt igennem hele livet. Så tusind tak for, at du så med. Vi ses igen i næste video. Hej.